dirigentfilosofien. Hvad er det egentlig, der sker, når en dirigent står og dirigerer et orkester? Og hvem er det egentlig, der kan tage æren for det? Og hvordan dirigerer man? Der findes meget mange forskellige filosofier. Det interessante der er jo, at man som dirigent ikke har chance for at spille det enkelte instrument. Det er sjældent, man ser dem tus ned og overtage, som jeg gjorde. Jeg spillede i virkeligheden mange af instrumenterne i Norden. Og det gør gode dirigenter ikke. Men alligevel er der stor forskel. Der er nogen, som er meget, meget styrende i deres måde at sige, hold takten, og nu er det her. Og i virkeligheden holder de sig meget til partituret og forsøger at sikre, at alle følger den plan, der er. Fordi hvis vi følger den plan, så kender vi udfaldet. Og et symfoniorkester har en meget, meget detaljeret plan, sådan en partitur med, hvad alle skal gøre helt nøjagtigt, og jo mere vi øver det, jo mere perfekt bliver det. Og så er der en kategori af dirigenter, som næsten ikke gør noget, og når det bliver helt perfekt, så gør de ingenting. Og det er svært at se nøjagtigt, hvornår takten er. De er sådan mere sådan, og så står de og laver nogle ting med hovedet i stedet for. Og der sker et eller andet magisk, fordi at de pludselig giver lov til, at orkestret selv finder noget. At det ikke handler om, hvordan får vi oversat planen til action, men hvordan handler det om at få skabt en mulighed for, at den enkelte sammen med nogle andre fortæller deres historie på en ny måde, som er stadigvæk inden for rammerne og den drøm, vi har med det her. En af mine store idoler inden for ledelse er faktisk en dirigent, som hedder Benjamin Sanders. Jeg ved ikke, om I nogensinde har truffet ham. Han er en ældre herre, hvis man ser på ham. Hvis man lytter til ham, så virker han ikke meget mere end 29. Hans hjerne er meget spændende koblet sammen. En af hans grundforudsætninger i hans måde at lede på, det er, at alle mennesker er super dygtige til musik. Alle mennesker er super musikalske. Der er bare rigtig mange, der har fået at vide, at de ikke er det. Og derfor begrænser det dem i, hvad de kan. Og hans opgave, hans fremmeste opgave er at få potentialet optimeret for den enkelte. Og derigennem få skabt nye muligheder for, hvad orkestret egentlig kan. Han bruger tit et ord, som jeg har valgt at bruge meget i mit lederskab også. Han siger fascinating. Og ordet fascinating, det bruger han, når noget går helt galt. Kender I det? Noget går helt galt. Hvor du ved, så er der pludselig en ny oliesituation, eller en finanskrise, eller noget, der slet ikke fungerer hos en kunde. Så siger han altid fascinating. Fordi hvis du bruger det ord meget aktivt i den situation, så åbner din hjerne sig for, at muligvis er der en mulighed i den her katastrofale situation, som vi skal have fundet. Så når jeg nu kommer ud i arbejder med jeres daglige ledelse, så lov mig, når noget går rigtig galt, så siger I fascinating. Og så begynder I at lede efter muligheden. Han fortæller en historie om en cello-spiller, en ung mand, som teknisk set var den bedste cello-spiller, han nogensinde har mødt, og han har mødt ret mange. Men han havde ikke noget hjerte. Han havde ingen følelser, når han spillede. Det var bare perfekt teknisk. Det var min brochure fra Norden. Perfekt teknisk, men ikke noget hjerte. Og der sker så det, at han en dag kommer op på, ham her cellospilleren kommer op på Benjamins kontor og siger, jeg har besluttet mig for at stoppe med at spille cello. Nå, siger Benjamin, hvorfor har du det? Så siger han, det har jeg, fordi min kæreste, som jeg elsker overalt, er gået fra mig. Og så tænkte Benjamin Sanders, han sagde det faktisk, fascinerende. Fordi nu vidste han, når nu han kom over det der problem, at den her meget teknisk dygtige cellospiller havde fundet hjertet også. For han havde faktisk prøvet at føle noget, som han ikke havde prøvet at føle.